Nu er det blevet tid til udfordringer med takkestjerne. Det ser sådan her ud, og så står noget om bagpå. Og så kan I se her, hvor højt den er oppe på stak. Og jeg har lyst til at spise en uden at brække mig. Men jeg har kun så lidt mælk her. Så jeg håber jeg kan, men uden at brække mig. Så vi må se, om jeg kan. Kan jeg hende i sakse kigge på den? Prøv du. Det lugter lidt af fiskemad. Hvad er du mest bange for, Charlie? Ja, jeg brænder min tunge. Men så har du lidt mælk. Det er Meles. Så bliver du først. Er den ikke stærk? Den er lidt stærk. Skal vi ikke have noget? Nej. Jeg skal lige tage et glas. Det eneste chili, jeg kan lide, er sød chili. Jeg gør det ikke. Jeg tager bare en lille bid. Det er en chili, Charlie. Jeg tager ikke en stor en. Jeg brækker mig. Sådan der. Hvor er du wild? Ses. 4 fingre op og en solbriller på. Så sejrer Charlie, du ser sus forbi.